Hej. Jeg skal til en pyjamas party, og jeg har min seje pude med. Og ja, jeg skal til at gå derhen nu. Ja. Jeg skal til pyjamas party. Okay, de skulle alle sammen have været her nu, men de er ikke kommet. Ding dong. Kom ind. Det er nok dem. Hej. Hej. Følger. Okay. Så kan du få Hallo, hvad laver du? Stikker du din død eller hvad? Altså, man kan ikke dø af en pude. Hjælp! Her slipper vores serie. Hej hej.